Radionisserne på Myrelængen. Vi går alle hjem, når vi får stik, vi kommet ud. Hvem fanden har sat spisebordet der, hvor I skal gå? Efter en særdeles vellykket udflugt til skoven i går, hvor radionisserne med velvillig assistance fra middelaldernissen Thor fik hjembragt 2 almindelige pine dværg nordmandsgraner via Nissefors trækvogn til Myrelængen, I fatter netop vendt hjem til Nissehyblen efter at have deltaget i en lidt fugtig julefrokost på Middelaldercentret. Og nu gælder det selvfølgelig om at liste i seng uden at blive opdaget. Hvad i himlens navn går der for sig her? Vi går alle hjem, når vi får stik, vi kommet ud. I det dig, fatter? Jamen så svar da for fanking. Nissefar har gemt sig under arbejdsbordet, da lyset pludselig bliver tændt, og mutters papillot besatte havt pludselig dukker frem med mellem 2 fingerbøl. Hvad skal det her forestille? Juhu, 1, 2, 3 kroner for dig, mutter. Ja, det var kanskje ikke det mest intelligente svar at præsentere en meget vred ægtefælle for. Men Nissefors tilstand og det sene tidspunkt taget i betragtning, så var det vel en rimelig neutral ytring. Hør sig mig en gang, fatter. Du er jo beruset. Må jeg bare fri? Og hvad i alverden er det her for et tidspunkt at komme hjem på? Ved du i det hele taget, hvad klokken er? Ingen Nissefors omtumlede hjerne når at formulere et svar, får han udventet hjælp og kukkering fra overetagen. Ja, din suppegast. Klokken er 7, og det er vel at mærke 7 morgen. Og så tillader du dig at komme ravende hjem i den tilstand. Forbaskede kære fæ. Du havde vel ikke tænkt dig at sidde hernede under bordet resten af tirsdagen? Tirsdag, mutter. Men det var jo mandag, så jeg gik med Thor. Ja, tak. Det er jeg udmærket klar over. Og havde jeg vidst, hvordan det ville ende, så havde du aldrig fået lov at gå med. Se så og komme ud dernede fra, forbandede kære Bille. Ellers kommer du til at smage kakerullen. På forbavsende kort tid får den vakkelvorne Nissefar stablet sig selv på ben, og nu står han let svajende med et fjoget grin ansigt til ansigt med en meget arrig kunde. Hvor herre bevares. Det var forlad mig et søllesyn. Ja, ikke nok med, at dit ordforråd er blevet stærkt begrænset. Du har så galet af skamfirt din nye nissedragt aldeles din søgt. Nissemor betragter fatter, som han står foran hænge, skæløjet og let svajende i sit aldeles krøllede kostyme. Og så hanker hun håndfast op i kadavret for at lægge ham til spisebordet. Så er det denne vej, min ven. Så præcis Lars Jarbestorff, ikke? Det der suppesjævset kan du godt spare til dine drukbrødre, og så kan du være så god at sætte dig her. Nissemor har fået fatter placeret på en korkproppet stol, og på et øjeblik får han resolut ombyttet sin ølsjatte uniform med pyjamas og nathave. Nu, min ven, forholder du dig i ro her, uden så meget som at blinke med iven. Så skal jeg prøve at skaffe nogle kaffebønner. Nissemor vender hurtigt tilbage efter et besøg i køkkenet på Myrelængen. Fatter sidder nøjagtigt, som du hun forlod ham. Og så varer det ikke længe, før en livlig duft og nylavet kaffe bringer sig i nissehyblen. Her, fatter, drik. Nissemor sætter et stort kryds skålhed jordemorkaffe foran den bedukkede radionisse.
og så stiller hun sig ved den andre ende af cigarkassebordet for at udbedre skaderne på gemalens nissedragt. Nissefar har ikke andet valg under denne skarpe bevogtning end at hælde den stærke kaffe indenbords i små slurke. Lige så snart krydset er tomt, sørger mutter for ny påfyldning, og efter at fatter med stort besvær har fået den tredje portion ned, begynder han så småt at mænge lidt om sig selv. Så fatter, så kan du godt tage nattøjet ud igen, for nu er din nissedragt så god som ny. Tak skal du have. Undskyld, mutter. Men jeg kunne nu godt trænge til et par timer på øjet. Ja, det kunne jeg forestille mig, fatter. Men her på Myralængen sover vi om natten, og som du kan høre, så er det morgen nu. Jamen, mutter, jeg kan... Der er ikke noget at diskutere. Hver eneste år på nøjagtig samme dato kommer du hjem med bømning på, og så må du aftage konsekvenserne. Jamen, for pokker, mutter. En eneste gang om året. Og jeg har sagt undskyld. Visse fatter, her skal ikke snives nu. Vi har arbejde at gøre. Der er juletræer, der skal sættes på fot og pyntes. Basta. Nissefar kan godt mærke, at slaget er tabt, og uden yderligere kommentarer skifter han atter til nissedragten, som mutter har fået til at fremtræde som ny igen. Se så, fatter. Nu har du som mænd igen en vis lighed med overhaut for radionisserne på Myralængen. Tak, mutter. Så er du ikke gal på mig, Mira, vel? Det kan vi vende tilbage til, fatter. Nu synes jeg, du skal kontakte Santa Claus og høre, hvad nummer vi står som i morgen. Så vil jeg koncentrere mig om morgenmadsrisengrøden. Hvad nummer, mutter? Hvad mener du? Hvis du havde koncentreret dig lidt mere om din opgave som hjælpenisse, i stedet for at gå på druk, fatter, så havde du slet ikke behøvet at spørge. Nå... Nej, for i morgen den 23. december er det store julegaveafhentningsdag, og det havde været meget rart at vide, hvad tid sådan cirka at Santa Claus kommer til Myralængen. Selvfølgelig, mutter. Det havde jeg skam allerede planlagt at få besked om. Så går nisseforældrene i gang med deres respektive gøremål, og det varer ikke længe, før Kræs og Per kommer ned fra deres køjer og ved fælles hjælp bliver iklædt deres nye nissedragter. Så samles radionisserne atter en morgen i fællesskab omkring spisebordet og december måneds uundværlige menu. Var I oppe og skændes i nat, mor? Hvorfor tror du det, Horre? Nå, det lød bare som far fik skyld ud. Nå, det var simpelthen ikke noget, Kræs. Far havde glemt tiden og kom lidt sent hjem, og så blev jeg forskrækket. Ja, og så fik du hække. Ja, Kræs, det var vist nok mig. Ja, og sikke en skideballe, du fik. Nå, farmand, har mor været styg mod dig? Nej, gun, Per, mand. Jeg har aldrig haft nogen bedre kone. Det glæder mig at høre, fatter. Jamen, det mener jeg virkelig, mutter. Du ved jo godt, at den forrige, jeg havde, var et regeligt ariskav. Har du været gift før, far? Ja, vist, Kræs. Men det har jeg vist aldrig fået fortalt jer vel. Og det ligger mange år tilbage i tiden. Længe før jeg mødte mutter her. Fortæl, far, fortæl. Okay, Horre, nu skal I høre. Jeg var ganske unger, ja, dårligt nok fyldt 88, da mine forældre tvang mig til at gifte mig med en arrig nissepage fra nabogården. Og hvis I kommer herhen til mig og sætter jer, så skal jeg fortælle historien om det ægteskab. Nissebellene nærmest slukker det sidste af grøden, og så kommer de hen og sætter sig i nissefars skød. Jeg gifte mig og fik et farligt ariskav med hjem. En skulle ikke tro, en var ved sine fulde 5. Men hør nu her min vise om hvor galet det er fat. Det første, som jeg mindes, er en regelig brydenat. Hun havde stalt en bøsse ved den søndre sengegavl, og lå så der og snorkede i særch og brydet kjavl. Jeg pillede ved særching, og så sa jeg, lille skat. Så væsede madammen, kaffet, bøssen, den i lat. Om morgenen må jeg ile op, før fan har skoene på, for der skal laves kaffe, vaskes tøj og staves ord. Når hanen galer første gang, skal kælingen have bad, og så skal hun barberes, før jeg må servere mad.
Så skal jeg fodre høns og bage brød og djæle sil, for kun hun er skam udkørt af det sidste lange hvil. Og mens hun går og gnæler over alle kære møg, så sølter jeg en asje, 2 rubeder og et løg. Tænk, juleaften smed hun mig nu ud og låste døren. Jeg stod i sne til endehullet, helt til næste morgen. Men ud på natten blev hun mild og smed en pakke ud. Det var et litet forklæde og en strikket karreklud. I starten, da jeg kyssede ned, hun kaldte mig en stød. Tænk bare for jeg barne om at spotte snusing ud. Hun har også sagt, at hvis jeg tager ned bare lidt på lån, så kan jeg roligt regne med, at jeg bliver slået i jorden. Tænk med sævning tager hun, når klokken den slår 12, imens jeg vasker op og vetter luft og skuer gulv. Jeg har skam prøvet en gang og liste stille ord, men ute skål i revgan, endnu noget en hause på. Da svigermor slop tøjlerne, blev jeg en helu glad, men kun var stram i masken, da til kirkes vi skulle ta. Der stod i bladen, begravelsen i stilhed skulle ske, så jeg fik sjæl, fordi at jeg tog lappeskoene med. I hængdøgn gik hun hjemmefra med et lille skubbetrav. Jeg havde nemlig snevet fra sand uden at få lov. I haven stod et æbletræ med blad og blomster på. Men da hun gik, så smuk hun døren, så bladen de storte ud. Jo, hun kom hurtigt hjem igen, og alting er som for. Jeg skuer og jeg skrubber og får bank hvad end jeg gjorde. Jeg glæder mig nu en helu til den dag jeg bliver mig selv. For sindet Arit fanskab må vel knæle sig ihjel. Øj, mand. Jeg skal til hvert fald aldrig giftes. Det skal du ikke sige, Per. Jeg var jo også heldig at slippe ud med madammen og møde Motter her. Og det er foruden at have fået jer det bedste, der er sket i mit liv. Jamen, hvor blev ejerskabet af, far? Jo, Chris, der skete det, at en lille juleaften låste hun boning, der hvor vi boede inde på Lokkermed. Med det resultat, at hun blev synlig for mennesker og måtte gemme sig i en skov i nærheden. Og siden den dag er der ingen, der har set så meget som skyggen uhænge. Ja, fatter. Så har vi vist fået historier nok for i dag. Og nu er der et par juletræer, som trænger til at komme ind i værmen. Jubi, mor! Skimmelinke-dinke-du, skimmelinke-du. Hør på sådan en banjemus, han spiller nemlig nu. Skimmelinke-dinke-du, skimmelinke-du. Kom og syng og dans med os, det synes vi er i skud. Vi glæder os til juleaften, som bliver træet. Og vi får fine julegaver i, hvor er vi spændt. Skimmelinke-dinke-du, skimmelinke-du. Bare det er så snart var, nu kan ikke vente. Bare det er så snart var, nu kan ikke vente.